Haha! Stå lige stille! Stå stille! Stå stille! Vi skal i rummet. Hvad laver vi? Gå baglæns. Prøv lige at se her. Prøv at se her. Trylle, rylle, pølle. Pølle? Ja. Stå stille. Dunk, dunk. Prøv lige herover. Er du? Ja. Skal jeg bruge min trylleformular igen? Nej. Trylle, rylle, pølle. Jeg vil ikke. Nej. Du har ikke tændt min klon. Nej, kan jeg køre. Jeg vil tænde den. Trylle, rylle, pølle. Jeg kan ikke tænde mig mit hoved. Nej, det der, det er mig. Nå, jeg skal tænde. Jeg skal tænde. Jeg har død. Trylle. Rylle. Pølle. Hey, men jeg skal. Nu skal jeg trylle. Nej, jeg skal lidt hurtigt trylle en gang endnu. Okay. Eller vi siger begge to. 3, 2, 1. Trylle. Rylle. Og ja, han er død. Nå, vi går den vej. Kaktus! Nej. Jeg skal prøve det. Der må du bare sidde fast derinde længere. Farvel. DJ. Så er der BJ. Ja, flytter de. Jeg skal hoppe. Mig vil trylle igen. Også mig. Trylle. Rylle. Nej, øjeblik. Jeg skal lige hurtigt trylle. Det står fejl. Jeg skal lige trylle, rylle. Ja, så er det gjort. Hvorfor sagde du det også? For jeg rider her. Idiot. Det skal den anden vej. Ja, den kom sgu ud af ørkenen. Farvel. Ja, jeg er her. Gå lige en tur. Okay. Jeg går over på den anden side af jorden. Jo. Lyt du af. Jeg skal prøve. Tig stille. Jeg skal lige have mit ben ned. Det er min stol. Gå. Det er min hest. Jeg går jorden rundt. Nej, jeg vil ikke den vej. Jeg står fast i dig. Jeg går væk. Man kan se min skygge. Se, jeg kan... lille pige. Trylle, rylle, pølle. Det bliver du. Nu er min. Gå væk med dig, det er min hest. Aha. Pølle, rylle, pølle. Ja. Du tog min hest. Dumme dig. Hej, Pig zombie. Nå, jeg skal hjem aftensmad. Vi ses. Jeg kommer lige hen til dig. Hej. Jeg skal hjem og aftensmad. Hej. Så går jeg lige hjem.